Hej, jeg hedder Asbjørn, og jeg har sammen med Ozan og Rasmus lavet FreeSpot. Vi studerer alle sammen på Aalborg Universitet, hvor Ozan og jeg læser HA på 6. semester, og Rasmus læser datavidenskab på 4. semester. Vi ser sammen et stort potentiale i parkeringsmarkedet, fordi der hver dag bliver genereret masser af data i de forskellige kommuner, og de forskellige kommuner har også masser af forskellige løsninger på, hvordan man finder parkeringspladser. Det er alt for forskelligt. Man skal ind på en ny hjemmeside, hver gang man besøger en ny by. Det kunne også være en ny app, og dataen den bliver heller ikke brugt optimalt. Det vi vil gøre, er at samle det hele på én platform, både optimere dataen, så den kan bruges til at finde sandsynligheden på, at en plads den er ledig, og også samle alle kort, så man ikke skal ind på et nyt sted, hver gang man skal besøge en ny by. For at forklare, hvordan markedet det ser ud, og hvordan vi skiller os fra konkurrenterne, vil Rasmus fortælle lidt om, hvordan vores produkt fungerer i forhold til de andre løsninger, der allerede findes. Som sagt, så er der en masse løsninger på det her marked, men de er alle sammen underlagt nogle begrænsninger. Platforme som EasyPark og QPark giver et godt overblik, men kun over betalingspladser, og faktisk kun over de pladser, som de selv administrerer. Hertil kommer der diverse apps og hjemmesider, som landets kommuner lancerer, som giver et overblik over de kommunale parkeringspladser og eventuelt ledighed. Her kommer vores platform, som giver et overblik over både de kommercielle og de kommunale pladser, både de gratis og betalingspladserne. For at finde en parkeringsplads, så indtaster man slutdestinationen. Det kan være, at jeg skal til Musikkens Hus i Aalborg. Herefter kommer FreeSpot med anbefalinger, hvor jeg kan parkere tæt på Musikkens Hus, hvor det er de nemmeste, der bliver anbefalet først. Med nemt, så mener vi de nærmeste parkeringspladser, hvor der er en stor sandsynlighed for ledighed, og hvor det er nemt at parkere og eventuelt at betale. Hvis du har andre præferencer, så kan FreeSpot også hjælpe med det. Det kan være, at du vil finde den nærmeste parkeringsplads eller den billigste parkeringsplads. Så kommer FreeSpot også med alternativer hertil. Når du har fundet den parkeringsplads, du ønsker at parkere på, så får du alle de nødvendige informationer, og du bliver guidet herhen. Som I nok allerede godt kan forstå, så hjælper FreeSpot brugeren med både at spare tid, stress og penge. Udover at gøre livet nemmere for brugeren, så hjælper vi også med at mindske samfundsproblemer. Det gør vi ved at mindske trafikken i byerne, fordi vi dirigerer parkanterne direkte over til parkeringspladser, i stedet for at de skal cirkle rundt inde i byerne. Når vi gør det, sparer vi dem for en masse kilometer, som også sparer en masse CO2-udslip. Af den grund er kommunerne interesseret i vores produkt. Vi har snakket med ca. 30 kommuner, som alle sammen har vist interesse, og vil høre tilbage, når vi har et færdigt produkt. Vi har også en aftale med Aalborg Kommune om at erstatte det kort, de har på deres hjemmeside, med vores kort. Det er simpelthen fordi, at vores kort det er så meget nemmere at bruge, og giver så meget mere værdi end de kort, der allerede findes. Det har været en kæmpe validering for os at få den aftale på plads, og det har givet os et boost til at fortsætte det her projekt. Det var kort om FreeSpot. Vi håber, at I kan se det samme potentiale på parkeringsmarkedet, som vi kan.